Begge to flække. Nå. What? Wow. I'll wait for his head. Let's go. Nice. What? You saved it! I hit it 100%. Yeah, mine too. I heard the touch, I saw it go. It went out. Nemt. ligner bare du har magnet. Ja. Så tager du det, så tager du bare lige en flyvetur, så tager du bare lige bolden med. Har du prøvet at få job reset, din klamme nar? Ja, jeg prøvede. What? To rise up and play some amazing Rocket League, so looking at a good one, a very important match. So we're gonna see the highest level of these two teams. I'm sure of it. Make sure you let us know your thoughts, though. Get on Twitter, use the. Or up. Nice. I thought I was gonna hit the corner and I didn't have boost to go high. Så er det bare en af dem, der er blevet salty. Ja.
altså, de skriver bare til en private. Åh, lad os se! Nice. Cold. Ja. Lol, det var ret sygt det der. Lol, fik du Hvad? Fik du ball reset på bolden? Ja. Åh, hvad sker der? Hold da op, den rammer slet ikke loftet. Ej. Oh. Oh, shit, man. Ja, det er fint. Fuck, det så griner ud. Oh my god. Jeg kan bare se dig. Fucking ost. Jeg krasser af den her mikrofon. Den her mikrofon, den er klar mange decibel hver dag. Decibel. Jeg laver for meget musik. Fuck! Nej, Nico! Den har den ikke, ham der. Oh, nice. Easy. High five. Shit. Det er sådan nogle stille og rolige bevægelser. For det er bare sådan, jeg rammer, hvad hedder det? Ej, Lasse! Jeg tog lige med alle tre. Hvordan får du lov til sådan noget der?